Hej, jeg skal vise dig noget nyt, og det nye er, at du har fået en leak hunter. Med leak hunter, der kan du nemt tjekke tæthedsplanet på bygningen, og i det tilfælde her, der er det en dampbremse. Og leak hunter fungerer på den måde, du taster areal ind på bygningen og tænder, så laver leak hunter et undertryk i bygningen, og du vil nemt kunne mærke, om den monterede dampbremse her, den er korrekt, om der er huller, og få optimeret og lappet på dem. Vi er i en grøn omstilling af byggebranchen, og i den grønne omstilling, der skal vi også minimere spild. Og når du arbejder med leak hunter, så ved du, at det satte tæthedskrav det er i mål, og det vil sige, at du går roligt her, monterer gipsplader, og der er ikke noget, der skal pilles ned og laves om. Med leak hunter, der får du en stor fleksibilitet. Du kan lave en test lige præcis, når du vil. Du gør det selv. Du kan optimere på CO2-krav, og du får et nemt tjek af det udførte arbejde. Leak hunter, det er værktøjet til fremtidens byggeri.